Han skød meget. Holy shit, mand. Det skal godt være, det ikke duer helt alligevel, det her, du. Jeg skal bare gemme cooldown, så det. Hvordan ser våbnet ud på normal? Okay, shit, boss. For satan! Nej! Du kan ikke være derinde! Fuck mit liv! Jeg skal bare resette den fucking debuff der. Prøv at overveje det, jeg lavede det her raid hver uge dengang, ikke? Fucking stress. Jeg tankede det på Heroic engang. Min warrior. Det var hvad jeg lige nåede. Yes, han samlede mig op. Hvad er det? Jeg raidede til gengæld Heroic på ESO med min warlock. Ja. Som der så er mythic nu. Hallo bro, kom med den der... Tak, man. Så dør du bare ikke, bliver du bare knæppet. Måske ikke alligevel. Prøv at se den self-healing der, prøv at se den self-healing der. Prøv at se den self-healing der. Leech der, når man lige one-shotter. Der er one-shot Marco i hvert fald. Er det dumt, man? Får du ham jo? Det tror jeg sgu ikke. Kom nu, du kan godt. 1,5 mil. Du har fuld liv, mand. Come on. Har du Rasmus? Nu skal du ikke dø, vel? Du stresser mig for fanden. Nu skal du ikke fuck dig også, Rasmus. Er det sgu da godt lavet? Gør det! Jeg vil ikke vise dem i fuck... Jeg tror det kommer. What? What? Han havde 28 kår liv. Du skulle auto-attack ham